Der var den. Jeg tror, vi skal vende rundt. Det gør den her også. Jeg var gal nu. Hvad laver? Hvad sagde han? Hvad? Say again. Hvad laver han? I didn't get the transmission. Mark. De var heldigvis fåtallige, de der. Kan I se det bedst? Vi skulle ikke engang gå ud. Nej. Nu begynder den sgu at smide med lortet. Så slutter vi. Så har vi altså ikke hele. Ja. Men for helvede, hvad laver det kvejer hun? Men jeg ved ikke, det er fast. Så er det fast. Han kan sgu sidde fast i hvad som helst. Helt. Det. Jamen, du kan jo ikke lade dem i stikken for fanden. Nej, men han må da se at få den. Are you okay? Hvad siger du? I can't understand the word you're saying. Ja. Should we go or should we wait? Ja, vi har zoomet lige. Ja, du må zoome ind på vejen. De der monsterhavn, som skulle lige have mad på. Det var ikke længe. Hvis der går en stor på ruden, du, så er der altså hul. Så må vi sige, at vi skulle. Med det den. Så må vi lige gå bagud her. Og så må vi lige... Er der nogen ude? Så kan han finde ud af at få lortet til at køre. Nej, men jeg tror måske, at de skifter. Okay, tell us about it. Hvorfor først nu? Hvem kører? Kør dog for fanden. Vi er sydpå, siger de. Ja. Jamen det gør de da ikke i slow motion. Syd er det den anden vej. Jeg slår dem ind til ihjel en dag. Hvis de ikke når at slå os ihjel inden. Sindssygt, hvor vi kommer, de har det her. Det er godt nok klumper der med. Hold kæft, hvor er det. Ja, hvad sker der? Vi bliver nødt til at komme i dækning herovre. Ja, det er det. Vi når væk herfra. Jeg tror, jeg skulle bedre af de der. Det må være dem der. Vær om bag ved byen. Det er bare en kirke, det går sgu nok. Det kan jeg holde til. Ja. Tæt op ad væggen. Og så på byt. Ja. Så helt op ad væggen. That's fine. Sat, det var jo... Det er anden gang, vi prøver den, hva'?